Hej og velkommen til en kort videoguide i brugen af WebWeb-løsninger. Denne video handler om generel brug af WebWeb CMS WordPress. I denne video der skal vi gennemgå, hvordan man logger ind. Vi skal gennemgå, hvordan man retter, opretter og sletter sider, og hvordan man retter, opretter og sletter det vi kalder nyheder. Nogle kalder det også poster, artikler eller indlæg. For at logge ind, starter vi med at gå op i adressebaren her, og efter ens internetadresse, i det her tilfælde selvfølgelig webweb.dk, der skriver man /vp-admin. Så kommer man til denne login side, hvor man som brugernavn angiver det oplyste brugernavn. I det her tilfælde, der er det så admin, og så skal jeg skrive min adgangskode. Når jeg har gjort det, trykker jeg på knappen Login. Så ankommer jeg til mit kontrolpanel for den her WordPress løsning. På forsiden her har jeg forskellige udvidelser, moduler, plugins installeret, der gør, at jeg har forskellige overblik, statistik, hvad der sker på mit website lige nu. Men nu er jeg logget ind. Herfra, der skal vi nu se, hvordan man opretter, sletter og redigerer sider. Det gør vi over i venstre side, herovre, hvor vi klikker på sider. Her kommer en oversigt over alle sider på hele løsningen. Når man ønsker at redigere en side, kan man vælge at klikke på redigere under siden her. Hvis man vil slette siden, klikker man på knappen papirkode. Det vil putte siden i papirkoden, så den ikke længere kan ses på sitet. For at oprette en ny side, klikker vi på tilføje ny. På siden her kan man så oprette en ny side. Vi kan tilføje en titel til siden. Når titlen den er tilføjet, så opstår der en ny information herunder, der hedder permanent link. Det er adressen på siden. Den kan man også redigere. Separat af titlen på siden, sådan så adressen til siden ikke behøver at være det samme som titlen. Man kan skrive tekst i tekstfeltet. Man kan vælge fontstørrelser. Man kan vælge typografier. Når man har skrevet det, man ønsker at have på siden, udfyldt med det indhold, man gerne vil have, kan man trykke på knappen Preview. Her får man så et preview af, hvordan siden vil komme til at se ud, når man er færdig med at redigere siden. Når man er færdig med at redigere siden, så trykker man på knappen Udgive. Så bliver siden udgivet på sitet, og nu kan man klikke ved adresselinjen her på knappen Se siden. Så åbner den færdige side på websitet. Ønsker man at gå i dybden med søgemaskineoptimering, så kan man angive sit fokus søgeord her. Når man har gjort det, skal man lige gemme siden en gang til ved at trykke på opdatere, eller hvis siden ikke er udgivet endnu, kan man trykke på knappen der er her, hvor der står gem klade. Når det er gjort, så får man informationer her om, hvordan siden i øjeblikket klarer sig rent søgemaskineoptimeringsmæssigt. Hvis man skal uddybe det, kan man vælge fanen Page Analysis, og her står der så endnu flere tips til, hvordan man kan gøre sin side endnu bedre.
Det var sider. Den her side skal vi selvfølgelig ikke have udgivet, så vi afslutter med at flytte siden til papirkort. Så. Jeg skal nu vise, hvordan man opretter indlæg, hvilket foregår på meget nær samme måde. Indlæg vises på en nyhedsside eller i en listeform, hvor man ser en liste af indlæg. I det her tilfælde er der kun én artikel på sitet, men nu opretter vi en ny ved at gå under indlæg. Start lige med at få en liste over alle indlæg her. Der ligger en videoklade, og der ligger vores synlige nyhed i nyhedsstrømmen lige nu med overskriften WebWeb. Nu tilføjer vi en ny og skriver en overskrift. Der vil ske det samme, som der gør, når man opretter en side, at der dukker permanent link op hernede, hvor man kan redigere og ændre stilen til selve nyheden. Og igen, nøjagtigt som med siden, kan man ændre typografier, fontstørrelse, kursiv og sætte billeder ind og vælge billeder fra sin egen computer, eller vælge billeder fra mediebiblioteket mellem de billeder, der allerede er uploadet. De billeder, man så vil have sat ind i indlægget, vælger man blot vis ud fra, og så indstiller man billederne, som man gerne vil have det, og vælger indsæt indlæg. Så har vi billedet derovre til højre. Hvis man ønsker at se indlægget, inden man er færdig med redigeringen, kan man trykke på knappen Preview. Sådan ser indlægget ud på sitet i øjeblikket. Når man er klar til at udgive indlægget eller artiklen, posten her, så trykker man på knappen Udgive. I nogle tilfælde der vil der være oprettet kategorier, som man kan udgive nyheder eller blogposter i, eller man kan tilføje nye kategorier selv. Sådan, så man får nogle sigende kategorier til at gruppere ens nyhedsopslag i. Ligesådan kan man hernede give indlægget, artiklen, nogle emneord, som beskriver indholdet af nyheden. Det er igen små tilvalg til artiklen, som gør det nemmere for brugerne at sortere og finde frem til de rigtige nyheder. Ligesom med siderne, kan man også her målrette sin nyhedspost imod et bestemt keyword. Man er blot nødt til at opdatere kladen eller udgive nyheden på ny, for at få informationerne om, hvor godt artiklen her er SEO tilpasset indtil videre. Når man er færdig, så udgiver vi selvfølgelig nyheden. Nu kan vi se, hvordan indlægget ser ud enkeltstående, og vi kan se, hvordan indlægget ser ud i en nyhedsstrøm, hvor vi hernede har den gamle nyhed og den nye nyhed. Tilbage til administrationen, hvor vi endelig slutter af med at klikke på flyt til papirkort og slet indlægget igen. Det var slut på rundvisning i de basale funktioner i WebWeb, CMS, WordPress og redigering af
sider og poster nyheder eller artikler.